Fluefiskeri i bølger, havørredfiskeri, det kan være en rigtig spændende udfordring. Havørrene elsker at gå og jage i fødeemner, der vivles rundt ude i de hvide skumtoppe herude. Og faktisk kan de meget hugvilje være forholdsvis let at fange. Det gælder bare om at få sin flue ud til dem. Og der kan man tilpasse sit grej noget efter sådan nogle forhold, fordi man bruger en del krudt på at holde balancen og kigge efter den næste bølge og den slags. Så man har ikke så meget fokus på de pæne kast. Jeg tuner det ved at lave en bruge et kort, tungt, intermediate skydehoved. Det er ikke mere end 8,5 meter langt, det her. Og 1-2 klasser tungere, end det stangen er beregnet til. På den måde kan jeg med meget få blindkast få slynget en rimelig mængde lige ud. Og bare jeg kan nå ud på ydersiden af de hvide skum her, så er det ude, hvor fisken er. Normalt fisker jeg med 2 fluer på mit forfang, under stort set alle andre forhold, men ikke her. Det vil give lidt for mange problemer, både kastemæssigt og fiskemæssigt. Så en flue på, og gerne en god, synlig en, som vi er sikre på, at de kan få øje på her i det oprørte vand. Men nu skal jeg lige lidt længere ud her, og så skal jeg se, om jeg kan nå de yderste skumtoppe herude. Det skal prøves. Bølgerne de bryder i en 2-3 rækker her. Men min flue skal ud og svømme i den yderste række, hvor de bryder. Det er den, der er mest interessant. Det kræver nogle gange, at man skal være lidt dybt. Havren går herinde imellem med stenene, og bølgerne de pisker fødeemnerne op. Og så går havren stille og roligt og plukker tangler op og rejer og den slags. This is a fascinating view into the world where the sea trout forage under these conditions. Ja.
har en fin fisk. Ah, den er fin. Herligt. Den ryger med hjem i gryden. Nogle gange kan havørredfiskeri være enkelt. Efter en halv dag på pladser uden fisk, så kunne jeg lige akkurat nå at fiske en plads her. Jeg var faktisk lidt nervøs for, at der var for store bølger, men vandet var klart, og det skummede flot hvidt derude. To kast skulle der til, så var der fisk. Så det kan være meget, meget simpelt, når heldet og ihærdigheden er med en.